Hej, i dag så vil vi bare vise dagens outfit, og så vil vi snakke lidt og sådan noget. Så det gør vi. Ja. Det er mig og Melanie. Vi skal starte med at se mit outfit, og så bagefter så kommer Julie. Så ja. Jeg har nogle shorts på her, sådan nogle med lynlås bag. De er fra Dacia, og sådan nogle dem har jeg 100 kroner for på tilbud. Og så har jeg sådan en her top på. Den er også fra deres. Nej, Sparks. Den var fra Sparks, ja. Ja, det var Sparks. Og den kan jeg ikke lige huske, hvor meget den har kostet. Den har jeg haft lidt tid nu. Så har jeg jakken her. Den har jeg fået i en gave. Det var en, jeg fik i gave her for noget tid siden. Så bare sådan sommertøj. Så det var mit outfit, og så ja. Hej, det er mig, Julie. Jeg vil gerne vise jer mit dagens outfit. Så ja. Mine sokker. Det er fra Gina Tricot. Det er sådan nogle helt skrigende nogle. Jeg kan ikke lige huske, hvad de koster. Men ja. Og mine shorts, det er nogle fra Kreta. De kostede 27 euro. Så ja. Jeg kan ikke lide... Jo, hot fashion hed den. Så har jeg sådan en skjorte på inden for Gina Tricot, og den kostede 100 kroner på tilbud. Så har jeg den her sweater, og den har jeg købt i Viamoda, og den kostede 170. Og så har jeg bare sat håret op i en knold, og ja, det var det.